kiss for you. Hallo dernede, og velkommen til den her video. Emil, hallo. Hvad laver du? Ikke noget. Vi skulle lige til at starte her. Ja, men velkommen til dig også, Emil. Tak, du. Yes, ja, okay. Så velkommen til den her dejlige. Ja, velkommen til den her video. Emil, han er rigtig godt humør i dag, og det er jeg også. Det håber vi også, at I derude er. Og i dag, der skal vi simpelthen kigge på noget af det fedeste nogensinde. Okay. Noget, som vi har glædet os så meget til. Er det ikke rigtigt, Emil? Emil, er du muldvarp nu også? Emil, kom nu, ellers så lukker jeg dig ned der. Så der, super. Okay, så vi starter lige hurtigt ud med at nævne en af jer derude, før vi sådan rigtig går i gang med det spændende noget, vi skal i dag. Det er så fedt, det vi skal. Så bliv hængende. Men den person, vi gerne vil nævne, det er altså Zakaria. Og jeg håber, jeg udtaler dit navn rigtigt. Du har skrevet, at du har subbet og liket og ja, og slået klokken til. Og du elsker os, og det er den fedeste kommentar for. Så tusind tak for det. Og ja. Nu er du med i Tria-familien. Husk på at subscribe og blive med i Tria-familien. Den det stærkeste. Kunne være super fedt, hvis I ville subscribe. Ja, den stærkeste altså familie. Altså abonner, som det også hedder. Lige præcis, fordi vi er den stærkeste familie på og så får I også en blomst af mig. Ja, hvad så? Og så er det en der. Den er god, den der. Og så har jeg også den her. Ja, okay Emil, jeg tror ikke du behøver at give mere. Nu har du givet en blomst, en småkære, en pind. Så det, ja okay. Men i hvert fald så husk at subscribe på vores kanal, på den der røde abonner-knap og på klokken der. Så kan det være, at det er dig, der bliver nævnt i vores næste video. Og så bliver du selvfølgelig også med. Eller så kommer du med i Tria-familien, mand. Ja! Emil, vil du forklare lidt nærmere, hvad det er, vi skal kigge på i dag? Dam. Se, når du har den dag i hånden der, ikke, så ved vi allerede godt, hvad det sådan lidt er henad. Gør vi ikke det, Emil? Det er simpelthen lidt command blocks. Vi elsker command blocks her. Gør vi ikke det, Emil? Jo, mega. Bør jeg egentlig også gå i game mode 1? Gør det? Ja. Ellers så kommer du til at dø, desværre. Så kommer jeg til at dø. Okay, det gider jeg helst ikke. I hvert fald ikke endnu. Det kan godt være, at vi skal prøve at pvp lidt med det der, som vi skal kigge på i dag. Vi skal kigge på noget, som der faktisk ikke findes normalt i Minecraft. Og jeg ved ikke rigtig, hvad Emil er ved at bygge der. Det er ham, der har styr på det her. Så jeg skal bare... jeg står bare og kigger lidt på imens. Men ja, så kan jeg det lige hurtigt fortælle lidt imens. Fordi at, til jer der ikke har hørt det, så holder vi jo et meetup til det, der hedder Kolding Motor Festival. Og ja, der er lige noget ekstra information, vi skal fortælle til jer derude. Man betaler jo i hvert fald de der 50 kroner der for billetten, for at komme ind og høre os. Vores foredrag. Og for at ja, få autograf og billede med os og sådan noget der. Og så får man så også gratis adgang til legeområdet, til det der motor, eller Kolding Motor Festival. Så det er super super fedt. Og vi håber virkelig at se så mange af jer derude som muligt. Det kunne være så fedt at møde jer. Så kom der med. Det kunne være så fedt. Ja, men, nej Mikkel, er du ved at være færdig med den der maskine? Jeg ved ikke hvad det der er. Er du klar? Jeg mener det virkelig, Mikkel. Det her, det bliver voldcool. Altså, jeg vidste slet ikke, du kunne lave sådan noget der. Er det ikke bare en eller anden random bunke bras, du har samlet og så? Okay. Hvad var det? Okay. Emil, jeg stoler på dig. Det her, det skal nok blive meget godt. Hvad? Emil, der er lige en fejl her. Hvad laver den redstone basse derinde? Åh, gud. Okay, perfekt. Sådan der, okay. Ja. Spændende. Okay, er vi klar, Emil? Jeg er super klar. Nå ja, i øvrigt, så vores sang, ikke den? Nå, den udkommer på lørdag. Den udkommer på lørdag. Så så for at kigge med der. Det kunne være så fedt. Ikke også, Emil? Yes. Så så for at følge med der på lørdag klokken 9. Ikke også, Emil? Yes. Yes, på lørdag klokken 9 der, Om morgenen, ja. Klokken 9 om morgenen, lørdag, der kommer vores sang ud. Så følg dig lige med der. Altså, så for at høre den.
den bliver. Den er vanvittig vild. Er det ikke rigtigt, Emil? Det er den præcis. Okay, er vi klar? Ja, hvad er det der? Hold da vent. Skal du ikke have et redstone-signal hen til, fordi det... Jo, selvfølgelig. Så, jeg har lige hjulpet dig lidt. Nu kan du ikke sige, at du har lavet maskinen selv. Nej, lige præcis. Sådan der. Hov, nej vent, Mikkel. Okay, er vi klar, Mikkel? Jeg er mega klar. Tre. Jeg gør lige. Vent. Sådan der. Yes. 2, 1, go! Hov, ej. Åh, nej. Hvad skal du bruge den der til? Ikke den, det... Ej, Emil, var det der... Det var virkelig bare noget, en bunke bras, du har... Vi har slet ikke brug for det der. Er der overhovedet nogen commands i de... Der er slet ikke nogen commands i de her commands. Jeg tror, det vil se sejt ud, okay? Okay, det ser ret sejt ud, Emil. Okay, så det her, det er simpelthen det, vi skal kigge på. Det er våben i Minecraft. Altså ulovlige våben i Minecraft. Og det er så nice. Er det rigtigt, Emil? Det er det lige præcis. Det og hvis vi trykker get weapon, hvad får vi så? Vi vil prøve lige at tage noget af det her. Må jeg lige... Okay, og de her ting er, de kan også sådan nogle forskellige ting. Ikke også, Emil? Men vi starter med en af dem først. Vi starter med en af dem, og så tænker jeg, at vi prøver at pvp med det. Også sådan kæmpe mod hinanden med de her sindssyge ting. Det er jo vanvittigt, det her. Okay, hvor er du henne? Hvilken starter vi med, Emil? Jeg tænker, vi starter med den første her. Den, vi kalder Thors hammer. Yes, eller, og hvis vi finder et dyr, så kan vi prøve det af på den. Der er en kanin her. Eller vil du ikke så meget på den? Nej, ikke kaninen. Okay. Hvad så med en kylling hernede? Vil du det? Nej. Emil, hvad vil du så? Den herovre. Et får. Hvorfor vil du hellere den? Er du okay, lille ven? Okay, Emil, prøv lige at skrive skråstræk game mode mellemrum 0. Hvorfor det? Bare lige prøv. Okay. Så. Er du klar, Emil? Okay, nej. Emil. Bliv lige i skråstræk game mode 0, okay? Okay. Jamen, det er en lille overraskelse til dig. Det kommer ned fra himlen lige om lidt, okay? Ej, hvor cool. Er du klar på det? Bare blive helt... Stå helt stille, okay, Emil? Godnat, Emil. Ej, det var... Jeg... Undskyld. Eller er det lidt for sent? Det var super grineren. Var det det? Ja. Det, så skal vi da bare prøve det igen. Ej, det gør vi ikke. Emil, kom hen til mig. Jeg skal lige have våben. Sådan, værsgo. Prøv at se, den her sø her, den er formet som et hjerteagtigt, er den ikke det? Vi kan lige hurtigt hjælpe det lidt på vej. Vi gør det hurtigt. Sådan der. Prøv at se. Er ikke nice? Og så lige der også. Og så lige en pil igennem. Wow. Okay, en pil igennem, så smider du bare en pil i. Okay, Emil, vi har prøvet den her seism, som den hedder, i spillet. Ja, vi kalder den for Thors hammer. Vi kan lige prøve den på nogle forskellige ting. Hvad hvis vi prøver at sætte nogle creeper eller sådan noget der? Hvordan vil det se ud, hvis vi lige hurtigt prøver at spamme en masse? Jeg får slet ikke lov til at prøve at slå dem. Emil, okay, er du klar? Er du klar til at slå dem? Det ser fedt ud. Okay, er du klar til at slå dem? Jeg sætter hele tiden. Okay. Åh, Emil, hvis der er nogen, som man kæmper imod, ikke? Okay, prøv lige at vente, nu prøv. Åh, Emil, det er ikke meningen, du skal det der. Hvis man kæmper imod nogen i PvP, ikke? Okay, Emil, skynd dig. Så er det bare at gøre sådan der. 3, 2, 1, slå. Så er det bare at gøre sådan der. Åh, mod ham. Prøv at overveje en TNT-wars. Hold så, klik. Ah, Emil, jeg kan slet ikke nok gøre det i det tempo, du gør det i. Hvordan? Okay, så nu har vi en masse creeper herude. Jeg tror, vi har prøvet den nok. Har vi ikke det, Emil? Okay, skal vi gå videre til den med TNT'en på? Ja, vi flyver lige den her vej, fordi der er ret mange creeper derovre. Det kan godt få os lidt lag. Sådan der, okay. Så, vi skal have en testkanin. Og Emil, der har jeg det perfekte. Er du klar? Ja. En testkanin. Jamen, det er jo ikke ensbetydende med, at det skal være en kan... hvad sker der? What? Rip kanin,
Nej, hvor den er hæftigt, det der. Okay, vi ikke mere, ikke mere, ikke mere. Det er lækker, det er lækker. Ikke mere, ikke mere, det er lækker, det er lækker, det er lækker. Emil, ikke mere, jeg siger ikke mere. Hvorhen er du? Jeg er flået væk fra lækken. Sådan der, er du ved mig, mand. Jeg synes, det var super sjovt. Ja, hvis det er, man ikke har en computer, der lækker. Okay, Mikkel. Ja. Hvad? Så der, okay. Så vi fandt ud af, at den her, der hedder Ambassador. Prøv, okay, hvordan vil du udtale det der? Ambassador? Ja. Ambassador. Eller Ambassador. Ambassador. Okay, og så var der Seism. Eller Seism. Eller Seism. Eller Seism. Eller Thor's Hammer. Hvad skal vi så kalde den her TNT-stav? Emil. Okay, okay. Jamen, så tester jeg bare alt af selv. Nej, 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 Emil. Emil, jeg så godt, det du gjorde der. Oh, what? What? Ej, nej, nej, nej. Det regner med sand. Ej. Vent lige en halv. Og Emil, det der, det er det fedeste. Det skal vi gøre herinde. Ja, lige præcis. Er vi klar til at se en masse sand, der regner? Eller hvad? Oh. Nå, okay. Super, nu falder alt sand bare ned i stedet for. Super, vi har prøvet Ambassador nu. Og nu skal vi videre til Blaze Fury. Som vi også kalder for... den ligner lidt en raket eller sådan noget. Gør den ikke det? Hvad sker der nu? Hvor er du henne? Emil? Hvor er du? Jeg ved ikke. Sådan det der. Der var vi enige. Okay, vi skal prøve den her, der hedder Blaze Fury. Ej, det her ligner en lemur. En lemur? Hvad mener du? Altså, hvad ligner en lemur? Nej, prøv lige vent, det ligner en smiley, hvis man lige gør sådan her. Altså Emil, jeg er lidt usikker på, hvad du mener. Bare vent. Okay. Ah, jeg kan godt se, hvad du har gjort der. En smiley? Ja. En rigtig fin smiley her. Sådan der, er det ikke bare... Ha. Sådan der. Farvel, smiley. Farvel. Okay, nå, Emil, anyway, vi skal prøve den her, der hedder Blaze Fury, og hvad ligner den? Den ligner en eller anden raket eller sådan noget, gør den ikke det? Hvorhen er du? Emil, jeg er... Det er du. 3, 2, 1, bum. Nej, vi skal gætte på, hvad den gør. Okay, det er lidt... Jeg tror, jeg ved, hvad den gør. Åh. Oh. Sådan gør simpelthen sådan der. Ej, Emil, vi kan lave kryds og bold med det. Ej. Okay, er vi klar? Vi laver kryds og bolle, okay? Okay. Vi skal lige finde et sted, hvor vi gør det. Så vi tager lige banen op her. Det vil sige, den der vej. Den, nej. Okay, jeg tror ikke rigtigt, det kommer til at fungere, Emil, desværre. Ideen var der i hvert fald. Det var en god idé, var det ikke det? Jo, meget. Ja, lige præcis. Okay, så det vi laver i stedet for, det er Cloud... Hvad hedder den? Klaus Skogger. Og Emil, vi skal gætte på, hvad den gør først, okay? Du skal ikke bare bruge den. Hvor er du henne? Jeg tror, det er, hvor at man klikker på den, og dernæst, så kommer man op i himlen, og så kan man hoppe rundt på skyer sammen med kaniner. Er det dit ærlige gæt? Ja, okay. Så tror jeg på, at det er noget, hvor at man den spawner skyer. Altså, den skyder skyer afsted eller sådan noget. Og den ser fed ud i din hånd der. Den lyner sådan. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Den er... Det er ikke kaniner. Ej, hvad sker... Mikkel. Den suger mops op. Emil, prøv du lige at skrive skråstræk game mode 0. Game mode 0. La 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 la. Ej, rører du ikke op?
Emil her. Hvad sker der? Oh my god. Ryger du slet ikke op? Ah, Mikkel. Jeg dør. Rydde, overvej det der. What, det er hæftigt. Så der er undskyld for lag lige nu, men det er altså fordi, at de er ret hæftige, de våben her. Så der, vi flyver bare den her vej ud mod ingen lag. Sådan der. Det er altid meget lækkert. Sådan der. Nej, det lækker stadig. Sådan der. Nej. Hvad? Nej. Mikkel, jeg har mistet min våben. Emil, er du klar til at kæmpe mod mig med de der våben der? Perfekt. Okay, er du klar? Her kommer Emil. Han er kampforberedt og klar på alt muligt fedt. Er vi klar til at spille 3, 2, 2 og 1? Hvor er jeg? Hvor meget lever jeg? Emil! Emil, er du død? Hej. Døde du? Emil, døde du? Ja. Okay, det kunne jeg bare ikke se i tjernen. Men så vandt jeg. Jeg har et halvt liv tilbage. Et halvt liv. Oh, ej. Creeper, gå hen og spring Mikkel. Han er se... Emil, spring. Okay, det er bare dig og dine creepers der. Nej, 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 nej. Nå, Emil, ved du hvad? Jeg tror simpelthen... Okay, farvel. Hej Mikkel. Vil du til månen nu, eller hvad? Ja, okay. Jeg er godt på vej. Hej. Jeg vil flyve til månen. Ja, okay. Jamen, vi håber, I synes, det var en sjov video. Vi synes i hvert fald, det var mega sjov og spændende med de her våben her. Og yes, i hvert fald, så husk på det der Kolding Motor Festival der er link nede i beskrivelsen. Man kan finde det inde på vores hjemmeside nu. Inde på vores hjemmeside, triagaming.dk, inden når med os, der er der link til det. Så hop ind på vores hjemmeside, der kan I læse omkring det der Kolding Motor Festival. Og triagaming.dk, og ja... Så husk at subscribe og blive en del af Trier-familien da. Fordi altså, at så er du så sej. Lige præcis. Sådan der, hej. Lige præcis. Og så kan det være, at det også bliver dig, der bliver nævnt i den næste video. Du kan i hvert fald subscribe til vores kanal lige her. Og så kan du se en af vores andre mega gode videoer lige her. Den er meget spændende, så hop der lige ind og se den. Og så husk, at vores sang kommer ud på lørdag klokken 9 om morgenen. Så husk det, og så ses vi. Husk at være gode venner, der skal være plads til alle. Emil, hej hej!